Ja, jeg er glad for det hurtige patientforløb, og det er rigtig spændende at kunne modtage en akut dårlig patient og få lov til at stabilisere dem sammen med teamet. Det er et udfordrende arbejde, hvor der er mange specialer indover, og der er mange fagpersoner, der mødes. Jeg kan godt lide at arbejde i akutmodtagelsen, fordi vi har alle specialer under en afdeling. Vi arbejder fx med de medicinske patienter, herunder lunge- og infektionsmedicinske og kardiologiske patienter. Vi modtager dårlige børn. Yderligere så har vi også alle skadespatienterne, og så triagerer vi også de kirurgiske patienter. Jamen det fede ved at være i akutafdelingen, det er de super søde kollegaer, vi har, og der er et helt vildt stort flow af patienter, så der er ikke to dage, der er ens. Der kan være stille dage, og vi har nogle rigtig travle dage. Vi prioriterer uddannelse og kompetenceudvikling af vores medarbejdere i akutafdelingen højt. Hvert år bliver alle medarbejdere i akutafdelingen kompetenceudviklet inden for forskellige fokusområder i sygeplejen. Så er vi gode til at holde sociale arrangementer, både for alle, men også i større eller mindre grupper. Vi kan regne med hinanden, og det er rigtig vigtigt, når man står i en travl situation, og man beder om hjælp.